Jeg synes, det er lidt der. Mere som en lille smule forhold mere, synes jeg. Sådan er det også Ishøj, jo, med de forskellige klubber. Ja, det er jo. Det er egentlig ikke. Ja, det er det. Det burde jeg lave, fordi det er på. Altså, muligheden for de danske unge spillere, den bliver meget forringet. Ja, selvfølgelig gør det. Jeg bare til Chelsea også, der er sidst, der kun er én englænder på vandet. Ja. Det er at skyde sig selv på. Det er det.